derbytid mellem Herlev og Rødovre i Skanderborg Arena. Masser af humør, fest og farver på lægterne. Rødovre kommer bedst fra start. Johan Lundgren inden for en mål scorer til 1-0 for gæsterne i første periode efter et kvarters spil. Det går 3 minutters tid, så udligner Maxim Popovic til 1-1. For Herlev her. Først på en retur, Maxim Popovic. Og så skal vi altså langt frem i kampen for at finde 2-1-scoringen. Det er Tobias Åstrøm, der lige om lidt dukker op og snupper pucken der og ligger den op bag Vilhelm Rørk i Rødovre-målet 2-1 efter anden periode. Og så får vi altså en tredje periode, hvor Rødovre svarer igen for alvor. Her er det Johan Lundgren, der finder Jonathan Brinkmann. Brinkmann sætter den direkte op i krydset bag Lukas Hordak. Rødovre har udlignet til 2-2. Og der gik lang tid, 47. minut, så er det Miro Pekka Sarlein, der lige snyder Jesper Eilersardi her. Og 3-2 til Rødovre, lækkert mål af Sarlein. Og nu skal vi se, Mads Eller fikserer et helt Herlev forsvar. Gør han der, og ligger den direkte over til Mikkel Persson. Og så står der 2-4 i Herlev. Og overraskelsen lurer i det her lokale opgør, hvor Herlev gik ind som favorit. Vi presser på Herlev for at få vendt bøtten til sidst. Mikkel Berntsen sætter målet her til 3-4. Det bliver også kampens absolut sidste. Vi ser Rødovre-spillerne juble sammen med fansene. De mange medrejsende fans i lokalderbyet. Rødovre vinder 4-3 over Herlev denne fredag aften i Spar Nord Arena i Herlev.